Der var også min plan. Hold fast! Det er dit ansvar, at alle har det fint på bordet. Stop det! Det mener jeg! Kan vi lige kringe? Det er mere end 20. Før vi lige vender tilbage til vores spilersejlads mod Frankrig, så vil jeg gerne lige vise jer et sted, man ikke burde misse, hvis man sejler samme retning som os. Det er Blankenberge. Her er rigtig meget at opleve. Vi tog hele 8 overnatninger, og vi planlægger at komme tilbage igen på vejen hjem. Yes, hvor er det behageligt det her. Skønt. Yes. Nu siger jeg bare til, når du ikke kører mere, ikke? Langs havnen er der utallige restauranter og caféer, hvor man kan sætte sig ind og spise eller få en tår og drikke. Det kan være sindssygt. Ja. Hurtigere, siger du? Ja! Okay. En af de grunde til, at vi er blevet her så længe, det er også fordi, at det har blæst fra en frisk vind til en cooling i de sidste 7 dage. Så det har været koldt og blæsende, men vi har stadig hygget os. 2 minutter fra havnen, så har vi en legeplads, og vi har spisesteder nede langs havnen. Foregår der forskellige aktiviteter, og der er bar efter bar efter bar langs stranden. Jeg talte, jeg tror der var 14 eller 15 forskellige barer. Det var langs stranden, og så hvis man så går op på vejen og følger den, så er der så butikker og barer og restauranter og souvenirkiosker og altså der er rigtig meget at opleve. Går du ind i byen, er der mindst lige så mange forskellige ting at opleve derinde. Hold op, jeg har sgu fået en rød næse. Ja. I dag der er vi stået tidligt op for at sejle mod Frankrig. Får vi lige fylde tanken op. Det er meget lækkert. De har næsten alle havne, de har sådan en stander ved indsejlingen. Sådan så man lige kan få fyldt sin tank med diesel. Det er diesel, du har taget, ikke skat? Ja. Ja, det er godt. Vi skal derud af. Det bliver fedt. Der kommer fart på. Vi får medstrøm og medvind, så vi regner med, at vi skal sejle 65 km. Og så fylde på her. Det glæder vi os til. Er du morgenfrisk eller hvad? Er du morgenfrisk? Ja, det er jeg faktisk. I dag er det fars dag, og de har lovet en frisk til hård vind. Dog kommer det ikke til at blæse så meget for morgenstunden. Så vi har stået tidligt op for at sejle til Frankrig. Du skal nok også stå lidt længere herovre. Ja, ja, det skal jeg nok. Det var også min plan. Taget i betragtning af, at det senere på dagen kommer til at blæse op til hård vind, så synes jeg, det var meget modigt af mig at sætte spiler. Wow. Så vi satser på, at vi laver en ny speedrekord her på vores Maxi 95. Det er nok ikke så sundt. Det starter stille og roligt. Vi skal lige have justeret vores speeder lidt. Jeg har lavet lidt fejl. Jeg har for eksempel ikke fastgjort speederstagen for neden, hvilket gør, at den flyver lidt frem og tilbage. Men det får jeg snart styr på. Livi er en lille smule bekymret. Hun er bange for, at båden vælter.
Men så snart jeg fik justeret de sidste ting på speederen, gik det hele meget nemmere, og båden er stabil, og vi sejler rigtig hurtigt, synes jeg. Jo længere vi kommer derudad, kan man godt mærke, at vinden den begynder at tage til. Jeg lavede en lille random måling på vores sejltur her, hvor man kan se, hvor mange kilometer i timen vi sejler. Vi har selvfølgelig en lille smule medstrøm, da vi sejler i den engelske kanal nu, så man skal nok lige modregne 2-3 km i timen. Vi har en rute, vi skal følge her, så vi kan ikke sejle helt, ligesom vi gerne vil. Vi skal faktisk ret tæt på land, fordi at lidt længere fremme på styrbords side, der er der faktisk kun 1 meter vand, når der er højvandet. Og når der er lavvandet, så kommer der en lille ø frem. Det gør så, at vi ikke helt kan holde sejlene, som vi gerne vil. Men vi arbejder lidt for det og holder skansen indtil videre. Like reality TV here. Sending live from Maxi Live. Big waves, good weather. We are using Steeler. An amazing day. Der er nogle store bølger her. Nu kan jeg se det. 17,3 km i timen. Wow, 17,3. Ja. Ja, du har ret. Godt udsigt her. Ny rekord. Det er lige her, hvor at, vi laver en opdatering på Facebook, hvor jeg sender live, for folk de kan se, at vi sejler. Da jeg så får min telefon igen, så er vi faktisk kommet for langt ud af kurs, så vi er nødt til at også styre meget længere bagbord, end vi har sat sejlene til. Det skulle helst ikke ind og ramme. Det er sådan lidt kringet at komme ind til det. Det føles en lille smule voldsomt. Ja, men det vil jeg ikke have. Bare roligt, båden den vælter altså ikke. Jeg er lige glad. Jeg vil ikke have det. Og nu filmer jeg det her, men jeg vil ikke have, at vi gør det. Tak. Da vi lavede den der video, der kom vi lidt ud af kurs. Ja. Og hvis vi skal ind til den by, vi skal til, så skal vi her. Hold fast! River! Kan det være så stop det der pjat? Som kapitæn, og det er dit ansvar, at alle har det fint på bord. Stop det! Det mener jeg! Baby! Det er ikke sjovt! Oh shit! Stop det! Hold fast! Jeg forsøger at sætte spilerstagen over den anden side, men vinden den er simpelthen for stærk, at det ikke kan lade sig gøre. Vi piller spileren ned. Det var meget problematisk. Ja, det var også problematisk at tage store sejlet ned. Men sådan er det nogle gange. Sådan er det, vi skal frem.
sommeren, må jeg sige. Der sker altid nogle ting, når det blæser så meget. Men ja, nu er vi her. Vi har også problemer med at få storsejlet ned. Der var en af de der, hvad kan man kalde den? En af de der pistoler, som sejlet sidder i, man kører op igennem masten. Den var fandme knækket, sådan, så den blokerede for de andre, der kom ned. Så jeg måtte ud på dækket med en skruetrækker og alt muligt, store bølger og sådan noget. Jeg fik det ned. Vigtigt. Yay, så er vi i Frankrig. Det er så hyggeligt ud. Godmorgen, skat. Så er det så godt. Det er dejligt at være i havn igen. Nu er vi spændt på at se, hvad Frankrig har at byde på. Men før vi kan nyde turen, så er der lige noget, vi skal have kigget på. Hvis man har båd, så går der altid noget i stykker. Prøv lige se, hvad jeg har opdaget her. Denne her, den er ved at knække. Så nu er mandagens opgave i morgen, at vi skal finde en smed, som skal komme og så svejse det her. Hvis du vil se, om det lykkes os, så tryk da lige på subscribe-knappen.